fredag! Sådan så det ikke ud lige før. Nej. Jeg har sgu også en eller anden muskel, jeg sidder i klemme her oppe i ryggen, et eller andet sted oppe i nakken. Og det er ikke mig, der kravler rundt på nakken af ham. Nej. Der er sgu for langt op til dig, Bette, eller? Jep. Så må det med højt for dig, var sådan et. Vi har lavet en update på Jeanettes super fede akvarie. Jo, vokset. Helt vildt. Det er sgu. For halvende mand. Sindssygt, faktisk. Det er crazy. Ja, den der, den indhenter den anden. Det var ikke meningen. Det skal også klippes snart. Den der indhenter den anden. Ja, den herude. Nå, kompakten. Yes. Ja. Men dækker den jo resten. Det gør. Hvor nu? Ja. Check. Det er flot. Så må vi snart til at nipse i den. Ja, det skal jeg lige. Og så skal vi lige have et godt billede af Junkens Rebens derinde, Danneborg. Altså den smalle, grønne? Ja, sengræsset, eller hvad fanden kan man. Det der er ikke rigtig nogen gode billeder af dem derude. Nu kan jeg godt lige bruge. Den er altså fed, jeg er helt vild med den, mand. Ligner sådan en almindelig græs, eller sådan noget, men jeg elsker det, man lige spiller op og sådan noget. Og der er jo lidt alger på og sådan noget, men der er næsten ikke plads tilbage på ruden her. Nej, det er godt nok svundet meget ind. Ja. Så. Efter der er kommet en lille dyr i. Ja. De der fire ortoer der og nogle snegle, eller var det ikke? Var det ikke det? Jo. Hvad for nogle fisk vi have der i, Jeanette? Nogle, der ikke hopper ud. Wow. Hvad med rasbora? Det var sku. Og der var jeg jo ikke den dag, jeg lavede film. Nu har jeg ikke styr på, om rasbora hopper ud, men hvad med den? Det kommer man på, hvorfor den er. Glass Galaxy. Nej, den gider sgu ikke hoppe. Jeg tænkte jo, at nogle fisk med noget blå farve ville være fed kontrast til alt det grønne og det røde i det her omkring. Så har vi jo en rasbora. Ja. Men det er ikke den Galaxy, det er hvad den hedder. En Neon Blue. Ja. Eller Erythrosochrome, men den ser vi nok ikke der i. Ja. Den står inde i kanonen her. Ja. Men Neon Blue rasbora, den bliver rimelig stor, gør den ikke? Jo, den bliver de der 2,5. Ja. Det er bare fedt. Den kunne være ret god, ja. Og de viser ikke tendenser til at hoppe dem, vi har. Ja. Det er sgu cool. Så er måske nogle rejer også. Ja. En blå rejer? Ja. Så er der et totalt blåt tema her. Ja. Okay, og to sjæle i en tumpe der? Ja. Eller nogle gule rejer. Eller orange. Orange ville være godt. Nej. Gule. Blå fisk, blå rejer. Ja, kom så, blå. De blå. Ja, jeg vil sige blå og gul, gør jeg. Men så er vi over i... Så fornærmer vi jo nogle fodboldfans og sådan noget. Ved at have et brøndbæk. Bare sige Ukraine jo. Ukraine er akvarie, det fungerer. Blå, det ved det. Blå fisk og gode rejer, så har vi Ukraine. Så hvis folk lige klager over, det er Brøndby akvarie, så siger vi, nej, det er Ukraine. Ja. Og de siger, er I til svensker? Ja, det er vi. Men det er stadigvæk Ukraine. Ja. Ja, for de blev lavet under krigen i Ukraine, så derfor Ukraine farve. Sæt, vi bliver lige politiske der. Grøn står for håbet. Det er håbets farve. Så danske videre. Yep. Nu bliver vi rørstrømsk. Hej. Ej, sgu kun. Så vi prøver at være politisk også. Yes. Og jeg skal lige sige, at jeg har klippet Ilio Kajs Mini hernede. Du har klippet den? Ja, og det er så over en uge siden. Så det er groet igen. Ja. Men det er bare blevet tæt med. Ja. Det gik lige pludselig stærkt efter at klippet den, så er det blevet mere tæt hernede. Det er sgu fed. Det er fed. Det er fed. Og jeg synes, det er fedt, at man også kan se stenen. Jo, jeg vil lige hurtigt skal tage lige, hvad for en planter det egentlig er. Der er jo Rotala Valici. Jamen, vi har brugt røde spidsovn. Ja, og så er der Junkens Rebens, der er græsset. The grass. Og så var det i Kaolianaen, var det ikke? Jo, Dacoba, Kaolianaen. Altså den der, ikke? Jo. Ja. Og så er det Hygrophila compact. Ja. Så er den røde. Og så er der røde. Jo Cryptocoryne Flamingo. Og den der og så lille. Er der vores Lobelia Cardinalis Mini. Og den hænger lidt. Ja. Den er... Er det fordi, den får for meget lys, eller hvad fanden er det? Helt sgu ikke, du. Men vi prøver at se, at den kører stadigvæk. Nu ser vi. Ja. Jeg kender den jo ikke, den er helt ny fra på Tropica der jo. Ja. Vi ser også kendt. Ja, så er der så bundlaget. Og så er der jo Ileocaris Acocularis Mini. Ja. Så fik vi lige en update på det. Yes. Og ingen anden mad nu. Nej. Faktisk så var der anden mad i den. Dengang du på ferie, fordi jeg skiftede vand, og jeg er panisk for lige at få det op, fordi så slutter mig ihjel. Ja, fordi skygge til de planter, nej. Det er ikke alle, der synes, det er fedt. Nej. Faktisk ikke rigtig nogen af dem, der gider en skygge. Nej, det er faktisk ikke. Så hvis vi kan undgå andet mad, kunne det være nice. Ja, men jeg fisker også. Så bliver det ren panik.
Men jeg synes jo, hvis du kigger på den heromme, i forhold til den der om foran, af de der, hvad sagde du, de hed, Minion? Ja, Lobelia Cardinalis Mini. Ja, den ser lidt pænere ud. Den ser pænere ud, den står på bagvejen. Det kan jo også være, at Autoren har været forbi. Ja. Fordi det er jo mange kisel, alle der er der på. Ja. Nu ser vi. Ja. Nu ser vi. Nu ser vi her. Og der er jo bestilt nye, nede ved Blau. Indkøb diffuser og sådan noget, de er udsolgt i begge størrelser. Men der er bestilt nye. Den plus en masse andet Blau. Ja. Så de skulle gerne komme ind. Ja. Nå, vi skulle egentlig slet ikke starte med alt det her. Vi skulle have lavet en heads up først jo. Ja. På praktiske. Ja, det var, ja, undskyld kameraføring, jeg skulle lige samle sten op. Den mand kan simpelthen multitask. Ding! Jeg skal lige... Hvad skal du sige heads up for? Ej, nu har jeg to tanker, Dan. Hvad skal jeg gøre? Jeg kan ikke multitask. Jeg skal så... Nå, i morgen for halver dig. I morgen lørdag. Der er Jeanette der. Men Jeanette, hun er der alene de første, måske en 3 timers tid eller sådan noget. Ja. Så tålmodighed i morgen. Ja, eller komme efter klokken 1. Ja. Så gerne komme. Jo, bare tålmodighed, gå og kigge lidt. For, ja. Jeg skal ikke skynde sig ind og have noget. Nej. Og når Jeanette, hun er koncentreret, så har hun jo det, vi kaldte resting fist face. Og hun er stadigvæk glad, hun er bare koncentreret. Du må ikke grine og have jokes. Det er har resting fist face, og ja. Det gør jeg, når jeg er koncentreret. Men Ole siger fist face, jo. Det skal han da stoppe. Er det sådan, at man bare har lyst til at slå hende i hovedet, eller hvad? Ja, det resting. Kan godt ske, at hun har lyst til at slå mig. Resting fist face. Nej. Jeg ved ikke engang, om den opstod til jule eller til påske frokost. Jeg tror, der var en, der hørte forkert. Ja. Ja, det var det nok. Ja. Ja. Resting fist face. Nå, okay. Okay, resting bitch face. Ja. Jeg kan godt passe sur, men det er meget sjældent, jeg passer sur. Ja. Det er hun faktisk ikke. Hun er bare for at vide, Ole, hun må ikke grine. Ja. Ej, det er dig. Nå. Du må ikke grine af dig. Nej. Fordi det bliver en lang dag. Yes. Det er det. Jeg har været aftalt. Det er derfor, jeg er over på lageret. Ja. Og så i næste uge, så er vi sgu også alene. Yay! Ja. Altså, one man army. Eller, jeg er to. Nej, jeg er jo sat til at lave noget over på lageret hele resten af ugen, eller næste uge. Musikken er jeg rundt. Det er for at aflade Jeanette, som ikke skal høre på dig 4 timer om dagen eller 3 timer om dagen. Yeah. Jeg skal til Intersumessen i Tyskland. Yeah, den er åben igen. Yes. Der var jeg jo lukket ind for 2 år siden på grund af corona. Ja. Og det er jo en af verdens største heldøsmesser. Ja, hvad siger du, der er 10 haller eller sådan et eller andet? Det er fuldstændig sindssygt. Ja, 10-12 haller. Ja. Den er mindre end var sidste gang. Så der er kun 1.300 udstillere. Okay, kun 1.300. Ja, okay. Sidste gang var der 2.000. Ja. Min er ikke noget set med alle. Det kan nok være, fordi der er mange, der er lukket. Ja, det er så. Så I satte lidt på, at mange af dem, der ikke kommer, det er kineserne, fordi det er meget det samme stand alligevel. Ja. Så det bliver fedt. Der er nogle enkelte af de store, der ikke kommer, men det er jo, hvad det er. Ja, ja. Så der ser vi ned, Camilla og jeg, for at finde forhåbentlig nye ting, sager til Bixen. Yes. Der har vi jo haft held med Intersu i mange år. Ja. Der blev blandt andet nævnt Blau og Vauxhall, ja. Som er blevet fundet i dernede. Godt samarbejde med Tropica, sat i gang med Camilla nede på Institutionen også. Ja. Hina Lars, der lige botfuckede mig, og det var et fint samarbejde senere hen, må man sige. Hun fik sit køleskab, og så gik det bare derudad. Ja. Så der er kun gode ting. Ja, der kommer nok nogle billeder lidt af hver poppe op her i næste uge af ting og sager og sådan noget. Så skal du en ny telefon, eller hvad? Nej. Nå. Smart ass. Men det gør det også, der kommer ikke fisk og sådan noget ind næste uge. Planter kommer der heller ikke. Nej. Men vi har masser. Vi har æder. Fuck med mange. Hvor mange forskellige planter var det, vi havde? Jamen altså, hvis man tager sammen på webshoppen, så har vi 127 forskellige planter. Det er så både in vitro potter og i bunder. Ja. Og jeg mener, hvis vi lige trækker dem, vi har i in vitro want to grow, fra dem vi også tilsvarende har i potter, så mener, at vi har 122 forskellige planter på lagene. Det er okay. Det er sgu alligevel mange planter. Ja. Så man kan nok godt finde... Dem, som ikke er på udenfor. Ja, dem, som jeg ikke aner, hjælper. Hvad fanden er det? Ja. Ja. Så bare poppet ind sådan her og der og lidt af hvert. Så hvis I mangler planter, så kommer man jo gerne forbi der. Fordi der er... Jeg var nede ved Trubetømmer tidligere, eller i morgen. I morges. I morges. For lige at stokke helt op, så der er fyldt op. Så det er jo, det er Glynis und Rotis helvede, det her. Overalt. Ja. Yeah. Også bare at tage en panorama hernede af jo. Ja. Yeah. Det er jo... Grøn. Godt for grøn.
grøn, og masser af krybber herinde. Krybbeland. Vi mangler til krybbebåde, så ikke om for meget lys, jo. Så derfor så står de i vores familieakvarie her. Der er lidt lav belysning på, så der er jo ufattelig mange krybbetyper også med. Ja. Parvagen, som er den helt midte, og så videre og så videre. En beat of ground. Den er flot. Ja, den er fandme flot. Så nej, kom forbi eller bestil på webshoppen, ja, fordi der er edder bank med mig mange planter. Ja. Det her køleskab er også fyldt op. Strengt taget til af bristepunkt. Punkt. Ja, det er fandme lige før, man skal have større køleskab. Har vi den med? Har vi den med? Nej. Det kan jeg faktisk ikke huske, om jeg har fået vores nye mos med. Jeg googlede den lige i går. Ja. Minder mig om flame. Mm. Og så kunne se, at nogen havde sat den ned i bundlaget, og så stod den op som sådan en husk, der bare stod lige op. Ja. Cool. Ja, den er jo ny for Tropica. Mm. Tropica, de har jo rent faktisk også fået Cryptocoryne Parva i One to Grow. Den har jeg ikke fået ind endnu, fordi at vi har stadigvæk tre stykker stående i en vitro. Det er jo det samme princip. Ja. Også stadig på laboratoriet, så det er uden snegler, pesticider, whatever, alt muligt andet, vokser fra starten af. Der har vi lige tre af dem, parvand, vi lige skal med, og så får vi den så ind i One to Grow i stedet for. Vi får den nu via svar og glabre ind, vi var i in vitroen også. Ja. Det er fandme cool. Fylde flander. Vi har også fået Redden også kommet ind igen i in vitroen. Nå ja, Busse Flander, Space Red, ja, i in vitroen kom også ind. Det har også været et stykke tid siden meget sidst. Der er altså pænt mange planter i sådan en vitro her. Helt vildt. Det må man sige ja til. Jeg får noget for penge. Så der har vi jo rent faktisk fire typer i en vitro af Busaflanderen, Batang Cover, Blue Green, Deep Purple, Space Red. Og så har vi jo dem i One to Grow, Katagang og en enkelt pygmæ, Bukit Kilom. Nå, udsolgt ved Tropica, derfor jeg ikke lige fik fyldt op. Sorry, chef. Nå. Der er igen, der er mange andre... At vælge imellem. Ja. Ja, der er fandme mange. Og så håber og beder jeg jo til, at I løber hende derovre inde i næste uge. Kommer ikke til at ske. Nej, så fucking kedeligt i hverdagen her. Så en halv mand kan følge med. En halv mand kan følge med. Ja. Men... Har du fået noget nyt med? Fisk? Jeg havde en forespørgsel på noget. Slange. Børst. Slange. Slange. Nå ja. Rigtig CO2-slange. PU-slange. PU-skum. Ja. Hvad fanden står du så her og flander for? Jeg ved ikke, hvor du har sat den. Ta-da. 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 Og hvad er det specielt ved den i forhold til de andre? Det er jo i forhold til, at det kan klare trykket fra CO2'en, men også, at det ikke begynder at sive ud og bliver utæt, som almindelige andre slange gør. Så den bevarer sin form og... Sin tæthed. Den er også, ja, mere, det er også mere stiv, mere kraftig end de andre. Ja. Mm-hmm. Polyethen tube. 8 kroner meteren. Ja. Det er billigt. Det er, det er billigt, billigt. Det er billigt. Og den er faktisk pænt kraftig, det må man sige, eller stiv. Ja, den skal man lige varme op, inden man monterer. Okay. Det vil sige, det gør det også nemmere, hvis du skal den op over glasset. Den knækker ikke. Den knækker ikke, ligesom silikoneslangen gør. Nej. Den skal jo så bare varmes noget mere op og så videre, når man lige skal have den hen over sin glasting, hvis det er det. Yes. Der er det noget nemmere med silikoneslangen. Ja. Den der bliver der så i forhold til silikonen. Det går vi da stærkt ud fra. Ja. Så... Krydser vi fingre for i hvert fald. Så det skulle komme ind. 8 kroner meteren. Yep. Har jeg overhovedet fået det lagt på webshoppen? Jeanette, det gør jeg da ikke. Nej, nok ikke. Næh. Om 14 af 3 uger, så er det. Nej, det må jeg sgu få gjort i dag. Okay. Der kommer ikke nogen kunder alligevel. Ja. Men vi har 400 meter af det, så I kommer bare og køber. Ja. Har du ikke taget nogen til at reklamere for de der riste? Nu når vi lige er her. Nå. Jeg kan ikke mindste, men jeg husker jo heller ikke. Nej, det gør du ikke. Det gør jeg nu heller ikke. Vi har riste. Ja, i forskellige størrelser og farver. Ufattelig mange forskellige størrelser og farver. Klar, sort. Hvid. Kom så de hvide. Og brun. Kom så de brune. Ja. Hvem spiller i brun? Det er der vel ingen nogen, der gør. Nej. Masser. Små størrelser også. Ja, så folk ikke giver at have så meget kig på. Ja. Det er små. Jamen, der er jo virkelig også blevet seriøst fyldt op med stumper, ikke? Altså alle forfilterne og så videre til... Oas. Jo, ja. Er kommet.
Ja, og en masse... Og en helvedes masse elefantfuser. Ja, der er nok kun én ting, vi har udsolgt af. Fuck. Hvad er det? Det er de små APL-filtre. Åh, ja. Det er rigtigt. Ja, så tror jeg ikke, vi mangler noget. Der synes rigtigt. Udover det blau, selvfølgelig, men det er også på vej. Det er på vej, ja. Noget af det. De store kvarier for Blau, dem har de stadigvæk ikke. De kommer først i juni, siger de. Ja. Så må vi lige tage en snak med Blau dernede på et Intertu. Ja. Og se, om de har lavet noget nyt. Det så Ole meget. Har lært spansk. Jo, vist. Jeg sagde ikke svensk, jeg sagde spansk. For helvede. Nej, der kommer forresten med næste Blau-sing. Der kommer også Spring, sagt sig igen. De små Spring. Nå, ja, dem med en lille fjeder i. Ja. Og der kommer faktisk en nano saks med bøv. Fedt, mand. Oh. Ja. Det glæder jeg mig til. Ja. Det gør jeg selvfølgelig, hvis det ikke de havde. Nej. Det er fordi, jeg egentlig bare bestilte de store sakser med bøv, men de var surprise udsolgt. Så spørger de, vil du have den der i stedet? Hvad fik jeg et varnhånd? Hvad fanden er det? Så, gud, hvor smart. Ja. En nano med bøv. Ved du hvad? Det vil jeg gerne. Den kunne jeg godt bruge. Ja, den tror jeg faktisk, den, fordi man holder bedre ved den på en eller anden måde. Jo, også man kan bedre kommentere sådan noget. Ja. Så det kommer ind. Det er sgu meget cool. Spændende. Ja. Det er mega meget. Ja. Og ja, Oase kom jo også ind. Der er fandme også fyldt op der. Ja. Jeg tror faktisk ikke, der er noget Oase, der er usund lige nu. Ikke hvad jeg vil. Nå, men det er jo egentlig, vi kom jo egentlig fra, at for at aflade sin der Jeanette der i næste uge, når I vælger ind, fordi jeg ikke er her, så er I fri for at kigge på mig. Så vi ryddede op over på lageren. Så der er jo rent faktisk blevet åbnet op, for man kan komme over til på rødt, hva? Ja. Ej, en entusiasme, der var her. Vi skal derover. Skal vi derover? Ja, det skal vi fandme. Nå. Vi har et par, jeg gerne vil være med. Nå ja, det er rigtigt. Ja, det er ikke det, vi skal sende i dag. Nej. Fordi så er der en, der bliver knotten på mandag. Nå. Vil du så vise... Ikke de der tankevirksomheder, det andet, fordi de presser mig. Okay. Så får alle mulige idéer, og så kan jeg bare ikke sige, at det passer ikke det her, hva'? Nej, det er ikke det. Det var, jeg synes bare, at snakke om at vise nogle beta'er, men... Det gør jeg egentlig også. Nå. Så skal vi jo tilbage igen, jo. Ja, men det må vi så gøre. Så er man tilbage lige langt. Du fandt ikke en særlig stor støtte på et god... Hvorfor? God støttebevægning. Jeg er jo ikke særlig høj, jo. Ej, for helvede. Jeg kan jo ikke... Så skal du lægge dine skuldre oven på min arm. Jamen. Eller hoved. Røvl. Det var det her kvar, du gerne ville have med, eller hvad? Nej. Nå? Fordi så er der en, der blev knotten på mandag. Jamen, det var det. Så det er jo ikke mere i mening. Hvad vil du så have med? Det var den der 27'er i kortmodel. Det er jo vist, de rødder. Nå. Sagde du ikke syv... Du sagde heller ikke, at man lavede med i kvar. Jo, jeg synes, at rødder. Nå. En ting at gøre. Der er rødder. Og jeg vil sige, hvis I synes... Dan han er meget sød og sjov og så videre, så er han fra kl. 11 i åbningstiden til kl. 12. I må gerne gå herover og genere ham. Ja. Ja, det vil være helt fint. Det bare. Jamen det kan ikke genere mig, det er jo det der problem. Nå, men så tag en snak med ham, gør et eller andet, støt ham i hans... Det er bare et ansvar. Ja, et eller andet, gør et eller andet. Det er bare et ansvar. Jeg kører 12 timer i bil med Camilla med skønhedssang, bare for at komme væk fra manden. Så jeg synes bare, I skal tage lidt af læsset også, ikke? Hvad? Det lød som om, det var ikke en win-win. Det ved jeg ikke. Det er ikke mig, der synger på vej ned. Okay. Det er min sidekick, der skråler i 10-12 timer. Det er fedt, man. Jamen, det er altid noget, der ikke er i øjeblivet. Det er jo så det her i, problemet ligger med Tyskland. Når man så kommer godt ned mod Bayern og alt det der, så skriver der, jeg ser, at der er tysk slagermusik her. Ja, for helvede, skat. Nu kører det, mand. Vi har også kun lavet i gang i 9 timer. Så må du sige til en, at Rammstein, det må også kunne gøre det. Jamen, det skal det også. Den er bare så god. Ja. Rødder. Rødder for helvede. Tæ, du kommer altid på et sidespor, når det er sådan. Ja, sådan er det. Ja. Det er noget roligt. Ja. Sådan, det er noget roligt. Der er ikke lige kommet navn på rødder, men det er de fleste også ligeglade med. De skal ikke kommunikere med dem. Nej. Så nu må I gerne komme herover og pille nu, så rave rødderne også. Ja. Man kan endelig komme til igen. Ja, så længe det var. Ja. Skulle I stå og mangle spandfilter for Oase, så siger lige til. Ja. Vi har rige. Og der er også bestilt akvarier, fordi der er pænt mange blå akvarier, men der er alligevel nogen, der er ved at være væk. Så der kommer også nye akvarier ind. Ja. Bå med lumstor. Yes. Nå, du havde lavet den her 27, der ja, skulle ja. Døren i dag. Men jeg synes da, du skal lige reklamere for den der kortmodel. Ja, det er jo nemlig, jeg kan være med jo. Ja. Den er faktisk fed. Jamen altså. Vores Visionic Custom får I ikke med. Nej.
Men mindre I betaler for den, så kan vi lave en ny. En kort 27'er. En kort 27'er? I Move. Nej, hold kæft, Fusion. Ja, jeg skulle lige så sige, det er en Fusion. Ja. Akustabil Fusion, kort 27'er. 1,60 lang, 75 dyb, 60 høj. Ja. Hvis det kunne have interesse, med et tilbud med en monteret baggrund selvfølgelig, ja, og baggrundsfilter, så giv mig en heads up. Men der findes ikke bord til sådan en her. Nej, så skal vi over i noget Porsche-stel og sådan, ja, noget. Jeg mener, det koster en 27-28 kroner eller sådan noget. Ja. Så det er et stel eller whatever bord, det er der ikke til. Nej. Men hvis det har interesse i et eller andet, ja, så kan I jo sende mig en besked om et tilbud med den baggrund, I gerne vil have. Ja. Så nu kommer der selvfølgelig nogle længere svartider, hvis det overhovedet var fysisk muligt, fordi jeg er i Tyskland. Ja. Men jeg har en tendens til at stoppe på timer før Camilla, så man ikke det bliver om morgenen. Jeg klarer dem. Og fordelen med den er jo, at den er 75 dyb i forhold til de andre, der kun er 60 jo. Ja, så det er jo egentlig en sammenlængde som 576'er, men samme dybde som en 900. Yes. Der er navnet kort 720, fordi ja, det må være lige midt imellem 900 og 576, ja, divideret med 2. Når vi har lavet den her fine 720'er, det er så den lange model. Det er sådan en lang. Eller almindelig model. Den lange, almindelige. Almindelige, lange. Med en timer. Lands med baggrundsfilter under Alex. Yes. Sendes ud af døren i dag. Ja. Med bord. Så det gør vi jo gerne. Ja. Vi sender jo pænt mange akvarier. Det gør vi. Det må man sige. Så det er jo også muligt med en kort 20 og så videre. Der, ja, er jo fragt på 450 kroner. Ja. No matter hvor det er henne. Ja. I Danmark. I Danmark. Yes. Ja. Vi kan også sende til Svartige. Vi kan også sende til hele verden, hvis det er det. Ja. Det koster bare derefter. Ja, ja. Det skal hæse. Nå, det var de der bataer, du ville vise. Ja. Vise. Nej, det var dig, der sagde det. Nej, det var dig. Men jeg synes, det var flot, det jeg lige så den kort. Det er det jo. Beta, eller det er, Alien Beta, var det ikke sådan? Apropos alle de der ufor og ufor. Ja. Er det også en vild variant, eller hvad? Nej. Nå. Det er et kryds af en vild variant. Okay. Dog. Et kryds af en vild variant. Og hvis man krydser en variant, så er det jo ikke kryds. Nej, nej. Så det må være variant dog. Ja. Vinter vand der. Vinter vand. Hvem vand der? Nej, vand der. Ah. Om vinteren. Da da da. Oj. Kan I se, man? Those are nice. Very, very nice. Altså, jeg vil sige, den har samme form som en Bilis. Ja. Det er det vi kalder Alien Beta, det er jo kryds mellem to, eller flere for den sags skyld, vilde typer af beta. Den her, det ved jeg kun, at det er Beta Marrakeensis, der er krydset over med en anden vild type. Ja. Men hvilken det er, det ved jeg faktisk ikke. De kan godt være aggressive sammen. Grunden til, at de går i de her 54 er samlet nu, det er, at der er 8 hanner, 4 tøser, så de kan ikke rigtig overskue det. Så nej, går det egentlig fint nok, de shiner lidt og så videre. Men i takt med, at de bliver sejlet ud, og det bliver færre af dem, så skal de også flyttes. Så kan de altså godt komme op og skændes. Ja. Så ikke med, at jeg har fået 8 hænder og 4 tøser, så blev vi solgt enten i en single hand, selvfølgelig, og eller et par. Ja. Ingen ekstra single hunder til salg. Og det er dansk opdræt. Ja. De er fandme fine. Ja, det er det godt. God størrelse. Ja. Jeg ser den, ja, der også. Shiny, shiny. Ja, hænderne, de viser godt nok lige kulør nu. De er fandme søde. Så, men de skal også have noget varme. Og ellers så er de jo nemmere at have til at gå sammen med andre fisk, end Beta Stinten, så er jo. Ja. Så spændende, spændende. Ja, jeg vil sige, det kom ind i... Var det i går? Hvor? I går? Ja. Rigtig fint. Ja, det må man sige. Spændende variant af beta. Det var det også. Okay, ho. Nej, det var det hyggeligt. Vi kom ind. Jeg kan ikke huske det. Den flyder så. Jeg er gammel, og jeg hygger mig, så tiden flyver afsted. Ja. Og der kommer jo også andre fisk ind. Ja, det må jo komme og kigge. Så det er cool. Kom og kig, kom og kig. Kom og kig, kom og kig. Kommer her, kommer tit. Ja. Jeg kan godt høre, at han skal på ferie, hva'? Ja, pisse ondt, mand, her. Det er jo, prøv bare at snakke for at holde det væk. Nå, snak for at holde det væk. Hold nu kæft. Ja. Ej, jeg synes sgu da, jeg er synd for en der med dig.
jeg har alligevel været en vis bufferkapacitet ellers over for dig. Men det tager altså, det kommer. Vi skal nok lytte os da. Ja, ja. Det skal I nok. Men du får ikke ferien efter bare for at tage en tid. Det kommer ikke til at ske. Det er jo ellers lige, man kan bare se på hende. Ja. Oh shit. Ja, men det kommer bare ikke til at ske. Nej. Nej. Ugen efter igen. Ja. Jamen, by the way, er det ikke Christi Flyvedagen i næste uge? Jo, torsdag. Torsdag, der har vi lukket. Der er ikke nogen, der gider arbejde her i Tyskland. Nej. Det er færdigt. Jeg synes, jeg har nok i at være alene. Det håber jeg da. Jeg håber seriøst, mand, at de gider at komme forbi, fordi det har godt nok været røvkedelige hverdage. Ja, og en lang uge. Det er jo også selskabet selvfølgelig, der gør dem kedelige, men det er jo, hvad det er. Men det har jo alligevel ikke. Du er helt stille. Jeg siger ikke ting. Nej, det er også derfor, du er helt stille. Det er nemlig rigtigt. Ja. Det er godt gættet. Nej, det er sgu cool. Nå. Men kom nu meget gerne forbi der. Og lige en golden nugget der. Ja, den er bare flot. Den er bare, den er bare flot. Den er bare rigtig flot. Og rar. Og rar. Farvel. God weekend. God weekend, og håber, at vi ses. Ja. Hej. Hej.